Belinda gav mig jo altså nummeret til Michelle, som to kvinder har overført penge til, fordi de troede, at Bo Madsen skulle udføre en flytning for dem. Så nu skriver jeg til Michelle, for jeg kunne virkelig godt tænke mig at høre, hvad der er op og ned i det her. Hej Michelle. Hej. Jeg er jo rigtig glad for, at du vil mødes. Hvor kender du egentlig Bo Madsen fra? Inden fra Facebook i sådan en singlelandsgruppe, hvor vi startede med at skrive sammen. Og aftalen en dag, at jeg skulle komme hjem og besøge ham. Jeg har jo talt med både Mona og Belinda, som begge to fortæller mig, at de er blevet snydt af Bo Madsen i forbindelse med flytning. Og de siger også, at de penge, de har betalt, det er nogen, de har overført til din MobilePay-konto. Så jeg vil jo rigtig gerne høre dig, hvordan det hænger sammen. Jamen, Bo spurgte mig en dag, om jeg ville hjælpe ham med at modtage nogle penge fra Mona, og så sende dem videre, fordi han ikke selv havde MobilePay. Og det tænkte jeg, at der ikke var noget galt i. Altså, jeg hjælper altid dem, jeg kan hjælpe. Altså. Hvad sker der så? Så sender jeg dem jo videre til et telefonnummer, jeg har fået af Bo. Og så går der noget tid. Så skriver han igen om en anden en, om hun lige kan overføre nogle penge til mig, og som jeg så kan sende videre. Hvor jeg så undrer mig sådan lidt over, hvorfor at, jeg skal blive ved med at modtage penge fra alle mulige. Så jeg ringer hende op for at høre, hvorfor han skal have de her penge. Og det er så, hvor hun så siger, at han skal flytte for hende. Og så vælger jeg så at sige til hende, at det kommer nok ikke lige til at ske. Hvordan kan det være, du siger det? Jamen, det er fordi, at jeg faktisk tidligere blev ringet op af Mona om, at Bo ikke havde flyttet for hende. Okay, altså så den første kvinde, der overfører penge til dig, kontakter dig? Ja, og faktisk siger, hun ville melde mig til politiet for svindleri. Hvad tænkte du egentlig, da du fik det at vide? Jamen, jeg begyndte faktisk at græde, fordi det kunne jeg slet ikke lige håndtere. Så jeg ville ikke risikere at skulle tale med politiet igen. Og jeg synes jo også, det er synd for Mona, og det ville det jo også være for Belinda. Så jeg vælger at sende pengene tilbage til hende. Altså, jeg kender jo særdeles godt Bo Madsen, og ved jo, at han har snydt rigtig mange mennesker. Hvad sagde han egentlig om det? Jamen, han fortalte godt, at han havde været med i, i svindlerjagt, og at det ikke passede det hele, og at noget af det passede, men at han var i gang med at betale folk af, og han gjorde ikke sådan nogle ting mere overhovedet. Hvordan er det egentlig at lige pludselig at blive blandet ind i det her og skulle forklare sig over for politiet? Det var ikke særlig rart. Overhovedet. Jeg har aldrig gjort noget, jeg ikke må. Så hvad tænkte du egentlig om Bo Madsen, lige da du mødte ham? Der synes jeg, at han så godt ud og var sød. Og jeg tænkte, at ham ville jeg da gerne være kæreste med. Men det vil jeg i hvert fald ikke mere. Altså, jeg synes stadig, han er pæn, men det er han jo ikke inde i, og jeg vil heller aldrig se ham igen, eller aldrig snakke med ham mere. Overhovedet. Så det her betød faktisk, at du afbrød forbindelsen med Bo Madsen? Ja.